Den her video kommer til at handle om værktøjerne. Hvad er det for nogle værktøjer, vi bruger, og hvad er det for nogle værktøjer, vi ikke bruger? Jeg skal nok vise jer det. Jeg forklarer jer det ikke i den her video. Det gør vi i de efterfølgende videoer med det enkelte stykke værktøj. Først og fremmest så skal vi selvfølgelig bruge enten en valp eller en hund. Det har jeg så her, Bulma. Hun tykker lidt på sådan en eller anden ting. Men vi skal bruge en hund. Det var nummer et. Så skal vi også bruge et halsbånd. Det var nummer to. Og der er en vips, det skal I ikke bruge. Sådan et halsbånd her, det skal jo skiftes. Og køb det gerne sådan, så at I kan tage det helt ind. Altså i det inderste hul. Luk den. Sådan her. Bang. Og ind på plads. Det var ikke for, at jeg skulle vise jer, hvordan det var. Men nu viser jeg bare lige det her. Og så kan I se, når jeg så tager den her på, siger om den er jo for stor. Den er for stor til mig. Og den skal egentlig passe sådan, så det er, at du kan få to fingre ind under. Så passer den.